kunne du tænke dig at spille Minecraft sammen med mig? Jamen så join da min Minecraft-server. Du kan join med IP'en, som der står lige her. Minecraft.dk. Den er også nede i beskrivelsen. Ah, sikke da en dejlig dag at fiske i. Åh, der kommer en fisk. Oh, vi fangede en torsk. Og apropos torsk, prøv at kigge bag ved mig. Der står Mikkel. Og der, okay, det der, det er mit hus. Det er Mikkels hus. Og det her, det der over er hans kærestes hus. Og vi skal i dag udspionere ham. Og jeg ved, altså jeg har allerede set, at han er lidt af et mærkeligt humør i dag. Så det skal nok blive sjovt at finde ud af, hvad det er, han laver, når han ved, jeg ikke kigger med. Jeg har gjort mig usynlig, så han kan altså ikke se mig. Okay, han er inde i sit hus. Ej, vi skal også lige ind og se hans hus jo. Okay, hvordan åbner vi lige døren? Han er lige der. Okay, han går der. Så kan vi gå ind. Ej, et køkken? Det er faktisk ret fedt, det der køkken der. Okay, vi kan lige hugge den kage der. Giv videre, om han opdager det. Så er der kister der. Og så Emils store værelse. Vent, okay, jeg kigger lige her. Ej, nej, det mener han ikke. Skal man søge dukser for at komme herind? Ej, oh my god. Okay, okay, vi gør lige sådan der. Han kommer tilbage. Jeg stiller mig lige her. Vent, har jeg åbnet den? Ja. Ah, okay. Nå, hvad hedder det? Jeg skal... Ja, jeg tager over og besøger min kæreste, men jeg skal lige hurtigt skrive et lille kærestebrev til hende. Oh. Ej, nej, gør han det. Herre Clara Møsser. Du er flot som solen. Nej, solen er solen flot. Du er flot som rosen. Og dufter som en bi. Nej, bi. Nej, den dufter sikkert ikke. Den dufter bi? Som en rosin. Gud. Ej, hvordan er det, han laver det der? Du er heldigvis min. Det. Hvad der. Var det det? Har jeg også lidt fri i min. Ej, det smider han det der i. Så der, så går jeg ned og finder lidt blomster. Så. Kære Clara Musser, du er flot som rosen, og dufter som en rosin, du er heldigvis min. Okay, det er faktisk et digt, han har lavet, men hvad han ikke ved af. Vi skriver det om for dalen. Kære Clara Kastanje, du er grim som jord, og lugter som et gammelt stykke ost. Det kender jeg godt, ikke også? Sådan et gammelt stykke ost i madpakken. Du er uheldigvis min. Og så skriver vi hilsen Mikkel. Okay, vi skynder os at lægge den tilbage igen. Sådan der. Okay, ej, nu så kommer han tilbage. 5 roser og 4 dandelions. Og dandelions. Ej, jeg glæder mig så meget til at se. Hvor lagde jeg nu bogen? Hvor lagde jeg der? Bare han ikke hopper over i mit hus egentlig. Så klar skatter, så for dagen da, så har jeg det hele med. Ej nej, jeg glæder mig til at se det. Hej skat, værsgo, der er lige et lille digt og en masse roser, sådan der, værsgo at læse. Nej. Hvorfor bliver du så sur? Smider du mig ud? Okay, giv mig lige den der bog igen der. Ej, der er Max. Hvorfor bliver du så sur? Altså, hvad står... Au! Oh my god, nej. Hvad gør jeg lige her? Kære Clara Kastanje, du er grim som jord, lugter som et gammelt stykke ost, du er heldigvis... Det er ikke mig, der har skrevet det. Du tror ikke på mig, eller hvad? Nå, men så lad være. Jeg er fuldstændig færdig. Ej, nej. Ej, ja, altså. Ej, hun er også bare... Ej, nej, han smed roserne deri. Det har jeg glemt alt om, det der. Nej, ikke mit hus. Er det ikke et land? Hvad står det der? Emils hytte. Au! Hvad? Max, lad ro på, ikke? Hvem løber du efter? Er du blevet besat af spøgelser eller sådan noget? Nå, jamen, jeg kan da også bare... Ej, nej, hvad laver han? Han slår sin egen hund ihjel. Nå, hvor kom den fra? Ej, han så ikke mit skilt.
Han har smok her. Nej, han tager ikke min smok her, gør han det? Så der, okay, så tror jeg vist, at vi skal fjerne beviserne. Ej, se, jeg har skrevet Emil Svin. Åh, oh, nej. Hvad laver han? Ah! Nej, han springer mit hus. Og så er beviserne væk. Han er jo yes, sindssyg. Ja. Nu skal jeg vide om... Ah, hun er nok ikke i særlig godt humør stadig. Men, Ved I, hvad jeg gør, var? Nu går jeg ind, og så sætter jeg ild til Mikkels hus, så må vi se, hvordan han håndterer det. Sådan der! Hvor har det her lige min smuk her? Det der, det er så meget karma. Nej. Hvad sker der? Oh my god, hvor er det fedt, det der. Nej. Prøv lige at se, hvad det gør nu. Replace near. Light blue woo. Nej, det kan jeg ikke. Hvad skete der med mit hus? Light blue wool med diamond block. Ja. Hvad sker der? Okay, vi er klar. Boom. Hvad er det, der sker? Nej. Ej, jeg kan lige afsløre mig selv for Mikkel. Så er det så godt som nyt. Okay, 2 sekunder. Jeg går lige herned, så gør jeg lige, så han kan se mig. Okay. Sådan der. Mikkel? Ja, er du inde i mit hus, Emil? Nej, hej Mikkel. Hvad er der for dit værelse? Ja, Mikkel, jeg er lige bag ved dig. Hvorhenne? Hej. Hvad er der sket her? Det er et eller andet, der er sket. Jeg tror, det er spøgelserne, der bare går fuldstændig amok. Er det også spøgelserne, der har eksploderet mit hus, Mikkel? Ja, det er det. Det er det. Og du stod lige med en TNT i hånden der? Nej, jeg stod med bøf i hånden, altså. Prøv lige at stille dig ned i det hul der, Mikkel. Okay. Nej. Jo. Nej. Farvel! Du overlevede, Mikkel. Nu går jeg hen og springer din kærestes hus i luften. Nej. Hun bliver total crazy. Så, nej. Jeg siger bare, det var dig. Nej. Vi er ikke så på særlig. Er I klar? Er I ikke? Nej. Prøv at høre, Mikkel ikke også, han har lige sprunget mit hus i luften. Nej, det var ligesom spøjelserne, der gjorde det, ikke også? Spøjelser? Du kan ikke engang sige spøgelser ordentligt. Og ved du hvad, det her kærestebrev, jeg havde skrevet til dig, det var ikke engang sådan, jeg havde skrevet det, vel? Jo, det var, Clara. Nej, det var ikke. Nej.